Kan børn og unge, som er anbragt uden for hjemmet, kan de få nogle bedre muligheder for at klare sig i fremtiden og i deres senere voksenliv, hvis vi sætter fokus på at styrke deres netværk? Og kan børn og unge være med til at bidrage med vigtig viden, når vi inviterer dem med ind i udviklingsrummet i forhold til at finde bedre løsninger til blivende netværk for dem? Ja, det kan man godt. Og det er det, vi skal tale om i dag. Velkommen til et webinar, der hedder Netværk, der bærer. Det er et projekt, vi har arbejdet med i SUS, som vi er rigtig, rigtig stolte af, og som vi gerne vil dele erfaringer fra med jer i dag. Velkommen til SUS. Jeg hedder Susie og arbejder her. Og vi har igennem de sidste 3 år arbejdet med et projekt, som har taget udgangspunkt i det der med, at børn og unge, som er anbragt uden for hjemmet, kan opleve, at de står med nogle lidt spinkle netværk, når de skal flytte og skal etablere deres eget voksenliv. Det har vi sat os for, at vi vil arbejde med, og det har vi gjort i et rigtig spændende partnerskab, som jeg skal præsentere om lidt. Men først lige lidt praktisk om webinaret. Vi er på 1 time og 15 minutter. Vi har 3 oplægsholdere, og der bliver også plads til sidst at tage nogle spørgsmål ind. Vi vil gerne have jeres kommentarer. Vi vil også gerne have jeres spørgsmål undervejs, og I kan bruge chatten, som I aktiverer ved at skrive jeres navn nede i højre hjørne. Vi samler op undervejs, og så har vi cirka 15 minutter til sidst, hvor vi alle sammen samles og prøver at besvare nogle af jeres spørgsmål. Det bliver også sådan, at det her webinar og slidene herfra, de vil komme til at ligge på vores hjemmeside senere, så I kan genfinde dem og eventuelt genhøre det. Jeg vil starte med at byde velkommen til jer 3, som vi skal være sammen i dag og fortælle om det her prægtige projekt, vi har arbejdet med sammen i 3 år. I er nogle af partnerne. Og vi har inviteret dig, Heidi, som er konsulent i Jysk Børneforsorg og har været en af partnerne i projektet. Du vil ligesom give en indflyvning til projektet og fortælle, hvad handlede det om, hvorfor gjorde vi det her, hvad var baggrunden, og hvad er det, vi har fundet ud af. Så skal vi høre Sara. Sara, du er universitetsstuderende til daglig, og så er du i denne her sammenhæng også erfaringsekspert. Det vil sige, at du selv har erfaringer med at være anbragt uden for hjemme som barn, og du har været ansat i projektet som erfaringsekspert eller erfaringskonsulent. Skal vi høre dig fortælle om, hvad det betyder, det der med at have børn og unge med egne erfaringer med i et udviklingsrum? Så holder vi en lille pause, og Lennart, så skal vi 2 tale sammen. Du er leder eller forstander af en institution i Nordsjælland, der hedder Jacob Michelsens Minde. Og det, vi skal prøve at tale om, det er, hvad er det for en betydning, det har ude i det pædagogiske arbejde, når man fokuserer på netværk, og når man fokuserer på at invitere de unge med ind i rummet. Det glæder jeg mig til at tale med jer om og dele med jer. Inden vi går i gang, og inden Heidi, du får ordet som den første, så skal vi lige afklare, hvem der er i rummet. Det vil vi gerne vide. Vi ved, der er en del, der er tilmeldt, men vi er også nysgerrige på, hvor I kommer fra. Så her kommer en pose, hvor I kan besvare, hvor I kommer fra, om I arbejder på et børn- og ungehjem, om I arbejder myndighed, eller I arbejder et andet sted. Så det vil vi bede jer om at gøre, og så lige om et øjeblik, så skal jeg fortælle jer, hvad det er for folk, der lytter med.
Det ser ud til, at I alle sammen hører til kategorien øvrige. Det er jo vældig interessant, og det kan muligvis skyldes, at vi ikke har lavet nogle særlig intelligente grupperinger, I kunne vælge. Det er i hvert fald jer alle sammen, der har skrevet, at I hører til gruppen af øvrige. Så vi ved ikke helt, hvem I er. Måske får I lyst til at skrive i chatten, hvem I er, og hvor I sidder og lytter med til det her webinar. Det er I velkommen til. Så nu vil jeg gerne byde velkommen til dig, Heidi, som vil sætte rammen og fortælle noget om Netværk der bærer. Tak for det, Susi. Jeg kommer som sagt fra Jysk Børneforsorg, hvor jeg er udviklingskonsulent, og jeg har siddet med i det her projekt i de 3 år, det har kørt. Det er et udviklingsprojekt, som er lavet mellem 6 organisationer og 7 børne- og ungehjem. Og den udfordring, vi gerne ville løse med det her projekt, det var, at de unge, de fortæller os, at de mangler netværk, når de flytter hjemmefra, efter at have boet på et børne-ungehjem. Rigtig mange af dem oplever, at den overgang fra at bo på et børne-ungehjem eller en plejefamilie, og over i voksenlivet, det kan godt være en ensom affære, fordi at der ikke nødvendigvis står nogen bagved og hjælper. Og de kan se, at deres kammerater, som ikke har anbringelsesbaggrund, de kan komme hjem til mor og far, lige få et gang aftensmad, eller lige få hjælp til dit og dat, og der er nogen, der hæpper på dem. Og hvis nu noget går rigtig galt, så er der faktisk også hjælp at hente. Men det er der bare ikke, hvis man kommer fra en anbringelse, og man står alene i verden. Og de siger, de unge, at det her er en del af årsagen til, at rigtig mange af de unge, som har anbringelsesbaggrund, kommer til at kæmpe med sociale udfordringer i løbet af voksenlivet. Derfor vil vi gerne prøve at finde ud af, hvordan man kunne forebygge den her ulighed, der er i netværk, ved at styrke anbragte børn og unges netværk, mens de er anbragt. Måske give dem noget netværk, som rækker ind i voksenlivet, og hjælpe dem til også at få nogle erfaringer med at træde ud og ind af forskellige relationer. En virkelig væsentlig del af projektet var jo at spørge de unge selv og få involveret deres erfaringer. Og derfor så havde vi jo både nuværende og tidligere unge fra hvert enkelt opholdssted med projektet, og der blev ansat erfaringseksperter ind. Og det er noget af det, som Sarah hun kommer til at fortælle meget mere om. Men det, jeg lige vil sige i forhold til det, det er, at noget af det, som overraskede, eller det var, at de voksne, de opdagede lige pludselig, at der var nogle nye idéer og nogle nye løsninger, som gjorde, at det var ikke noget, man selv havde kunnet finde frem til, hvis ikke man havde spurgt de unge. Og hvad fandt vi så ud af? Der blev arbejdet med 15 forskellige temaer eller forskellige løsningsmuligheder ude på de forskellige børne-ungehjem, der var med i projektet, og vi kunne se, at de landede inden for de her 4 hovedtemaer. Og noget af det, som jeg gerne vil fremhæve i dag, det er 2 af temaerne, særligt det ene, som var noget af det, der virkelig overraskede mange af de voksne. Det er den her, der hedder styrk forståelsen af barnets relationer, livshistorie og selvbillede. Og det kan opsummeres med det, som en af de unge sagde, der var, man skal kunne forbinde sig til sig selv, for at kunne forbinde sig til andre. Ergo, jeg har brug for at vide, hvem jeg er, hvad jeg kommer af, hvordan mit liv har været, og hvilke livsvidner jeg har haft. Fordi det er noget af den viden, der går tabt, hvis man har været anbragt flere forskellige steder, eller hvis de voksne ikke har været gode nok til at fortælle det i løbet af ens opvækst. Så det er en forudsætning for, at man overhovedet kan gå ind i et netværk. Og den sidste ting, det er, hvis ikke børn og unge hjemmet selv har kontakt til omverdenen, hvis ikke de plejer deres eget netværk, så får de unge heller ikke netværk. Så det er noget af det, man virkelig har arbejdet med, og som vi har lært. Det vigtigste var dog ikke alle de her løsninger, det var mere det mindset, der opstod hos de voksne, som gik ud på, at netværk er en del af en kerneopgave. Man skal tænke på det med det brede syn på netværk. Det er ikke kun mor, far og søskende, det kan være alle mulige andre livsvidner i barnets liv, og man skal ture udforske alle de muligheder, der kan være sammen med barnet. Og så kunne vi se, at det her med at udforske forskellige løsninger gjorde, at man fik nye idéer, så det spredte sig som ringe i vandet. Tusind tak skal du have, Heidi.
Der er mange ting, man får lyst til at tage fat i, og det kan vi forhåbentlig få tid til, når vi alle sammen går på og besvarer spørgsmål. Så jeg vil gerne byde velkommen til dig, Sara, til at prøve at dykke ned i det der med de unge. Værsgo. Ja, tak. Jeg hedder som sagt Sara og er til dagligt psykologistuderende på Aarhus Universitet. Lige her frem til januar, så er jeg forhåbentlig færdig. Og i det her projekt har jeg også fået lov til at være med som erfaringsekspert. Og det vil jo sige, at jeg selv har erfaring med at være anbragt. Jeg var anbragt fra jeg var 16 til jeg var 20, så det var også lige de her kritiske år i overgangen til voksenlivet. Og jeg er også 27 i dag, så det betyder også, at det også ligger nogle år tilbage, jeg var anbragt. Og det er jo noget af det, der så kendetegner os, der har været erfaringseksperter i projektet, at vi har erfaringer med at være anbragt, men det ligger måske lige et par år tilbage, og vi har været igennem den her overgang, så har nogle unikke blikke for det, og hvad det var, man havde brug for i den overgang, og hvad der eventuelt manglede, eller hvad der fungerede rigtig godt. Så havde vi jo også med i projektet de nuværende anbragte på de konkrete børne-ungehjem. Så man kan sige, at det var de unge, der lidt blev prøvekaniner, dem vi skulle ud og prøve at finde nogle løsninger for, og prøve at se, hvad fungerer for de unge, hvad skal vi blive bedre til, og hvad fungerer måske allerede. Og så var der også nogle tidligere anbragte fra de konkrete børne-ungehjem med, som netop havde nogle unikke erfaringer i forhold til de konkrete børne-ungehjem og den overgang derfra. For det kan måske godt være svært, når man selv er anbragt nu, og så se ud i fremtiden og se, hvad får jeg egentlig brug for i den her overgang. Der havde vi jo så nogen med, der selv havde været igennem den overgang, eller stod i overgangen og kunne dele nogle vigtige erfaringer ind i det. Og noget af det, vi, som Heidi også har været inde på, så det her med netop at inddrage både nuværende og tidligere anbragte i projektet, gav også et blik for nogle helt andre, men meget vigtige veje hen mod at styrke netværk for de anbragte. Og det var for eksempel det her med livshistorie. Hvem er man? Hvad kommer man af? Der var en, der meget tydeligt sagde, en af de unge, som sagde, at når jeg går ud og møder andre unge, så vil de spørge mig om, hvor jeg kommer fra, og hvorfor jeg er anbragt, og det aner jeg ikke, så hvordan skal jeg overhovedet være sammen med dem? Eller fortælle dem, hvem jeg er, eller lukke dem ind i mit liv. Nogle andre ting, der kom frem, var for eksempel de her besøgsrum. Det er med at være nysgerrig på, hvorfor har vores unge ikke venner med hjemme? Er det fordi, de ikke kan finde ud af det? Er det fordi, de ikke orker det? Eller er det noget så simpelt, som Christine her siger, før har jeg aldrig følt mig tilpas med en ven på besøg. Det føles så mærkeligt med alle de voksne, som går rundt, og man skal være et specielt sted med døren åben og børn overalt. Det her med, er det egentlig et sted, man har lyst til at tage venner med hjem? Hvor de jo så netop ved at snakke med en, som for eksempel Christine fandt frem til, hvad hvis vi laver et rum, hvor det er udelukket til, hvis man har nogle venner med hjemme, og de unge selv med sig indrette det, så man har lyst til at tage venner med hjem. Så det var ligesom som om, at vi fandt frem til nogle helt andre ting, der fyldte, og jeg vil også sige, nogle af de her ting, som egentlig var meget lavpraktiske, som netop et sted at være, et sted, man kunne tage sine venner med hen, noget med at få sagt godt farvel til en voksen, der forsvinder, en voksen, der stopper på et børne-ungehjem, for at man også lærer det her med, at jo, det er naturligt, at folk går ind og ud af ens liv, men det har alligevel betydet nok til, at man vil tage sig den tid til at sige ordentligt farvel. I tråd hermed, så var der også, viste sig også lidt, at det var som om, der var nogle byggesten, der lidt skulle lægges, før man kunne arbejde direkte med netværk, som jo netop også kom fra projektets unge, nogle ting, man måske ikke havde blik for, hvis man ikke inddrog dem. Og for eksempel det her med, at de voksne sagde ordentligt farvel, var væsentligt, hvor en ung sagde, at det her med, hvis en voksen bare stoppede fra den ene dag til den anden, uden at sige noget, så sagde han, at det handler om svigt. Man kan tit føle sig meget svigtet, når man virkelig har lært en pædagog godt at kende, og så stopper de bare. Nå, så lærer man bare, at man ikke skal snakke med så mange personer. Man ved ikke, om de kommer til at forsvinde igen på et tidspunkt. Så det her med, ligesom, der var et stykke hen, faktisk noget, før man kunne gå ud og dannet ved netværk, så det her med at have tilliden til, at folk enten bliver, eller at folk
siger farvel, hvis de forsvinder, er nødt til af forskellige årsager at stoppe på et arbejde eller lignende. At det var faktisk ret væsentligt. Og det tror jeg, at jeg selv kender, den her tillader til, når man, hvis professionelle voksne, der er omkring mig, ikke kan rumme mig, ikke synes, det er værd at sige farvel til mig, hvordan skulle jeg så lukke nogle unge ind i mit liv, som måske har endnu mindre i klemme, endnu mindre forpligtet på mig. Så der er ligesom nogle ting, der ligesom skulle lægges på plads, før man kunne begynde at arbejde sådan mere direkte med, lad os tage fritidsklub, eller lad os give dig et fritidsjob. Noget af det, jeg også tænker, at projektet virkelig har vist, og som netop ved at inddrage de unge har fået blik for, er, at de unge jo besidder sindssygt mange ressourcer. At de unge selv netop havde rigtig meget på hjerte, og selv kunne sige, hvad det var, der fyldte for dem, og hvad det var, de havde behov for. Og der er jo også en voksen, der siger, at de unge kan meget mere, end vi gav dem credit for i starten. Før fik de f.eks. nej, hvis de spurgte, om de går ned i byen, fordi vi tænkte, at de ville gøre dumme ting. Men det gør de for det meste ikke, så det er et automat nej, som vi går væk fra. Så den her måde, at de unge kan faktisk mange ting, det er bare svært måske lige at se det i hverdagen, eller det er jo også unge, der kommer med noget i bagagen. Så det er jo klart, at man måske tænker, vi skal passe på de unge, eller det er nogle unge, som allerede har haft nederlag nok. Men det, der ligesom blev skabt rum for i det her projekt, var at finde ud af, at de sidder faktisk selv med svarene på mange af de udfordringer, de står i. Og så tænker jeg også, det væsentlige, det her med inddragelse, at sige, at det giver også en oplevelse af, at man kan handle i sit eget liv. Jeg tænker, rigtig mange anbragte har ikke særlig meget kontrol over deres liv, har ikke kontrol over, hvor vil jeg bo, hvad vil jeg gå til i valg, hvilke folk vil jeg have i mit liv. Så det her med at blive inddraget i nogle ting, som vedrører dem og deres liv på lang sigt, gør jo, at man får en følelse af, at jeg kan faktisk også handle, jeg kan faktisk have indflydelse på mit eget liv. Og det var også det, de unge sagde, vi vil gerne være med i det her, fordi det handler om os, det handler om vores liv. Så det helt store spørgsmål er jo, hvordan skaber man god inddragelse? Og jeg tænker netop, at det er jo ikke et spørgsmål om, man skal inddrage de unge eller ej, men om, hvordan man så skaber en god inddragelse. Og jeg tænker, noget af det første, man skal spørge sig om, er, hvad er formålet med at inddrage de unge? Vi startede måske ikke specielt klogt ud i projektet med at samle alle på en workshop. Det var egentlig fornuftigt nok i sig selv, men det blev en stor setting med 7 børn og unge hjem, ledelse, pædagogisk personale og så nogle unge, som lidt måske følte sig bare placeret i et rum sammen med en hel masse voksne, der sad og snakkede om vagtplaner og snakkede om økonomiske rammer og alt det, der ikke kunne lykkes. Og så sad de unge der og anede ikke, hvad de lavede der. Og jo, de var blevet inviteret ind, men de havde ikke fået en plads i det. Hvor vi jo så løbende fandt bedre muligheder, som jeg vil fortælle om lige om lidt, men det der med, hvad er egentlig formålet, og hvad får vi ud af, at de unge sidder i det rum der, andet end at de er der fysisk. Fordi det der jo så, på trods af, at det var sådan en lidt op ad bakke start, så var det jo faktisk nogle unge, der blev ved med at komme. Og de kom til alle workshops, stort set, hvis det kunne lade sig gøre. Så det var også nogle unge, som jo viste, at det her det betød noget for dem. Så noget af det, vi lykkedes med i det her projekt, var for eksempel at lave nogle unge grupper til de her workshops. Nogle tidspunkter, hvor vi simpelthen delte pædagogisk personale og unge op, hvor det så var også erfaringseksperter, der snakkede med de unge om, hvordan de synes, det gik med projektet, hvad der fyldte for dem. Og der var det jo meget tydeligt, hvor meget der lige pludselig blev talt, og talt, og talt, og talt, og hvor meget de havde på hjerte, og hvor meget det også betød for dem at møde andre i samme situation, og kunne dele netop erfaringer og hverdags ting med hinanden. For eksempel bare, må I have døren åben, når I har venner på besøg, og se, hvor forskelligt det var fra sted for sted. Men det var faktisk noget, der fyldte i forhold til, har jeg lyst til at tage venner med hjem, hvis jeg skal have døren åben. Så noget af det, vi også, der ellers har været gjort, det er, at der har været løbende kontakt med os erfaringseksperter fra SUST. Både check ind, men også en åben invitation til at være med til det, vi nu synes er meningsfuldt, og hvad der ellers passer i de liv, vi nu
også lever. Så har vi jo udført interviews af de unge, både før og i projektets opstart og projektets slutning, hvor jeg blandt andet har været med ud at interviewe en masse unge, netop også med det formål at skabe et andet rum. Det her med, at når man sidder over for en, der selv har været igennem noget lignende, skaber det et andet rum og et andet tillidsvækkende rum. Og så har det jo hele vejen igennem i projektet været sådan et kontinuerligt fokus på, at inddragelse var vigtigt, var væsentligt og noget, vi gerne vil blive bedre til. Så netop, okay, det lykkedes ikke første gang. Hvad gør vi så, for at vi kan lykkes bedre næste gang? Altså det ikke blev en ting, som vi også lige skulle gøre en gang imellem, og vi skulle også lige huske at have dem med, men det var faktisk vigtigt. Og så noget af det, der også lykkedes nogle af stederne, var en meget åben og løbende dialog mellem det pædagogiske personale og de unge på stedet, som de unge, hvor de ikke oplevede det, faktisk ønskede sig mere af det. Det der med, at man lige gik forbi og sagde, hey, vi har lige haft møde om netværk, der bærer, det går sådan og sådan med projektet. De unge, der havde oplevet det, synes det var mega fedt, og de unge, der ikke havde det, havde også et ønske om netop mere inddragelse, mere info om, hvordan går det med projektet, hvordan går det med de her løsninger, fordi man kunne mærke, at det var faktisk noget, der betød noget for de unge. At det lykkedes, og netop som de sagde, det omhandlede deres liv. Så det var bare lige sådan en kort omkring det med inddragelse og om, hvordan det lykkedes for os i det her projekt. Tusind tak, Sara. Det var utroligt spændende, og jeg tænker, at vi vender tilbage og beder dig om at uddybe noget af det og diskutere det senere i vores webinar. Nu er der en lille pause, hvor I kan hente kaffe, hvis I ikke fik gjort det før. Vi holder 10 minutters pause, det vil sige, at vi er tilbage her 5 minutter over 1:30. Og når vi kommer tilbage igen, så vil Lennart være den tredje, der giver sit blik og sit perspektiv ind i det her projekt og gør det i en samtale med mig. Og husk endelig at bruge chatten. Husk endelig at stille os nogle gode spørgsmål og nysgerrige spørgsmål, som vi kan tale om bagefter. Så værsgo, pause i 10 minutter. Velkommen tilbage fra vores pause. Og nu vil jeg gerne sige velkommen endnu en gang til dig, Lennart. Tak. Og glæder mig til at diskutere det her med dig. Mm-hmm. Du er forstander eller leder, hvad du kaldes for den institution, der ligger i Nordsjælland, som hedder Jakob Michelsens Minde. Måske vil du lige starte med bare lige sige 3 ord om, hvad er det for et sted? Jamen, Jakob Michelsens Minde er en døgninstitution for unge mellem 12 og 18 år med psykiatriske lidelser. Vi ligger i Nordsjælland, men er en del af Københavns Kommunes socialforvaltning. Mm. Okay. Vi har 23 unge, eller kan have 23 unge anbragt på stedet. Mm. Hvad fik jer til at gå med i det her? Jamen, jeg tror først og fremmest, at anerkendelsen af det at have et netværk, det at have nogen, som man kan læne sig op af, og nogen, som man kan være noget for. Det er helt afgørende for menneskelig udvikling, og det tror jeg som sådan godt, vi har vidst i mange år, også på døgninstitutionsområdet. Jeg tror ikke, at vi har været så dygtige til at forvalte den del, eller omsætte den del, der handler omkring at arbejde med blivende og bærende netværk på institutioner. I hvert fald ikke så dygtige på Jakob Michelsens Minde, så derfor var det oplagt for os at gå ind i det her projekt, netop for at fokusere og arbejde mere systematisk med netværksdelen. Netop med henblik på, at de unge, som de anbragtes vilkår beskriver, selv beskriver, hvor vigtigt det er, at man har et netværk, når man flytter fra et sted, fordi chancen eller risikoen for, at man havner i ensomhed og isolation, er til stede. Og ekstra stor risiko, når man netop har været indbragt. Og den del synes jeg, at vi tog til os, og også et sted måtte anerkende, at der havde vi noget at lære. Der havde vi noget at skulle udvikle på, netop for
at vores unge havde et blivende og bærende netværk, når de flyttede sig fra. Så derfor greb vi muligheden og sagde ja til at deltage i det her projekt, netop for at arbejde med nogle, med nogle aktiviteter og skabe nogle idéer, som vi kunne omsætte til hverdagspraksis, sådan, så vi kunne arbejde med netværket omkring den unge. Var det det værd? Tænker du, når du står tilbage, tænker du, vi fik vigtig viden? Vi flyttede os? Ja, det synes jeg bestemt, vi gjorde, altså, eller har gjort. Altså, det, for, set fra mit perspektiv, så har vi jo ændret en del i forhold til vores behandlingskoncepter. Og fokuseret, eller i dag fokuserer vi langt mere på det, at skabe netværk i samarbejde med de unge, for de unge. Så det er blevet fuldstændig systematiseret i vores behandlingskoncept. Sådan, så vi fra dag et arbejder med netværk, sådan så, at det er en vigtig del af vores resultatskabelse, at de unge har et bærende netværk, når de flytter fra Jakob Mikkels Mænd. Og det er noget, vi hele tiden løbende følger op på, sådan så vi sikrer, at der er progression, der er udvikling i forhold til, at de unge har nogen på den anden side, når anbringelsen ophører. Så det vil sige, at alle I har et fokus fra starten af på netværk og på det at styrke og udvikle netværket for den enkelte unge, der kommer på Jakob Mikkels. Vi har et fokus helt fra start og har udviklet en række metoder, som vi læner os op af i forhold til at sikre, at der kontinuerligt bliver arbejdet med netværket på Jakob Mikkels Mænd. Jamen, eksempelvis arbejder vi med netværkskort, og det kan jo lyde ganske enkelt nok, men det handler rigtig meget omkring, at vi fra start inviterer de unge ind til at være med til at udforme deres netværk, sådan som de ser det i dag. Og så samtidig beder vi også deres forældre om at beskrive det netværk, som de tænker, de unge har. Og ud fra det, så er vi i dialog med de unge om, hvad er det for nogle mennesker inde i det her netværk, som de gerne vil have tættere på? Hvem er det, der skal være noget på sigt? Hvad er der for nogle brudte venskaber, som vi måske skal reetablere? Og hvad er det for nogle nye venskaber, man måske godt kunne tænke sig? De netværkskort, dem tager vi op hver anden måned sammen med den unge. Og mellem netværkskortene, der har man så aftalt at arbejde med nogle præcise handlinger, som den unge selv har beskrevet og selv ønsker, at der skal arbejdes med. Og af den vej ser vi jo progressionen i netværket, om der sker en progression for de unge. Jeg tænker, det er spændende. Altså, vi har hørt om netværkskort i mange sammenhænge, det tror jeg rigtig mange steder bruger. Ja. Men I arbejder faktisk systematisk med at følge op på det i målet om at sige, at det skal udvides. Det skal blive tykkere og blive stærkere. Det skal blive tykkere. Det er målet, hvis vi tager det alvorligt, det de anbragtes vilkår siger, og de konklusioner, der har været i rapporten, så er det jo helt afgørende, at vi formår at skabe et bærende netværk for de unge. Så det er blevet en af grundpillerne i vores behandling, at arbejde med netværk og tykne de forbindelser, som den unge selv peger på, skal tyknes. Og hvis der ikke er tilstrækkeligt i netværket, så har vi opgaven sammen med den unge at være opsøgende i forhold til at finde et netværk. Jamen, det kan jo både være foreningsliv, men det kan jo også være, at vores unge går jo også i skole og samarbejder med en klasselærer omkring, hvem er der så i den her klasse, som kunne være vigtig for den unge, eller som klasselæreren eller vores unge selv peger på, at her er der måske en potentiel ven, eller som jeg godt kunne tænke mig at lære at kende. Og så understøtter vi, at der bliver en mulighed for det. Så vi er også meget opsøgende, hvis der ikke er noget netværk, så er vores opgave at finde et netværk sammen med nogen, som kan være der på den anden side af anbringelsen og også under anbringelsen. Det lyder både klogt og spændende. Mm. I arbejder jo med mange forskellige ting. Det ved vi jo, for vi har jo samarbejdet i det. Hvad, kunne du ikke prøve at give bare et eksempel eller to på noget af det andet spændende, som I også udviklet sammen med de unge? Jamen, først og fremmest vil jeg sige, i forbindelse med vores deltagelse i projektet, så er mange af forslagene, eller de idéer, som vi har konceptualiseret, er først og fremmest kommet fra de unge.
Og så har vi jo hjulpet med at kvalificere og forædle de idéer, som de har haft. Og det er jo også det, der gør styrken i de idéer, som vi har, at de rent faktisk fra start er kommet fra de unge. Men vi arbejder også med det, der hedder harmonika-overgangen, som er også den her langsomme, når man ved, at man er på vej til at blive udskrevet, så har vi nogle snakke også med de unge, hvor lang tid kunne de godt tænke sig at komme på institutionen efter de har efter anbringelsesstop, fordi mange af de unge har jo ikke nødvendigvis sagt farvel til det netværk og de andre unge, og måske også de medarbejdere, der er på stedet. Så giv de unge muligheden for over en periode, som de unge selv bestemmer, at få sagt ordentligt farvel til os. Det har været en af de idéer, som de unge er kommet med. Som de unge selv er kommet med, og som vi så har konceptualiseret og sat i gang, og som er en del af alle vores indskrevne unges plan, at den mulighed er der. Der er flere unge, der benytter sig af det. Og så har vi jo også ansat en mentor, altså en tidligere ung, som er med til at understøtte den del, der handler omkring, hvordan er det at flytte fra Jakob Mikkels minde? Hvad kan man møde på den anden side? Hvordan klæder man sig bedst muligt på i forhold til den del? Men også, hvordan skaber man netværk? Hvordan kan man, hvorhen skal man henvende sig, hvis man har brug for nogen at være noget for? Så det er jeres egen erfaringsekspert? Det er vores egen erfaringsekspert, som vi har haft ansat i en periode. Han har så desværre opsagt sin stilling, men nu er vi selvfølgelig i gang med at lede efter en ny ung, som kan overtage den opgave. For vi har tænkt os, at det skal være blivende, at vi har en mentor ansat til at være med til at sikre overgangen til voksenlivet. Når du siger, at jeg har opsagt sin stilling, så var det faktisk en stilling. Der var også en stilling med betaling, som vi valgte. Og så bruger vi jo også, eller har også brugt vedkommende, eller det er nogle tidligere unge, til også at være med til at kigge ind i strategier, når vi kigger videre i forhold til udviklingen af bærende netværk, hvad der kunne give mening, og hvordan vi bliver dygtigere til at igangsætte aktiviteter, også for at se de unges perspektiv ind i det, og de anbragtes perspektiv ind i det. Super, super spændende. Og så bruger vi ham jo også til at komme på institutionen, eller brugt ham til at komme på institutionen og fortælle, hvordan er det så at flytte herfra? Yeah. Hvad er det for nogle opmærksomhedspunkter, man skal have? Og hvorhenne er det godt at gå hen? Så han går sådan lidt foran de andre han unge, der er? Han har gået foran de andre unge og hjulpet til. Ja, det kan man sige. Eller forberedt vejen. Ja. Jeg tænker på, at det her må have påvirket personale. Dine kollegaer, medarbejdere, medledere? Ja, altså det har det selvfølgelig også, men omvendt synes jeg også, at fordi det på mange måder er så indlysende at arbejde på den her måde, at jeg tror ikke, der er nogen, der er uenige i, at risikoen for, at man havner i ensomhed, eller man havner i isolation til stede for indbragte børns eller unges vedkommende. Så arbejde med at sikre, at der er et netværk, det giver mening i sig selv. Ja. Så det har jo på mange måder lettet fortællingen omkring, at nu skal vi gøre noget andet, eller nu skal vi gøre noget mere, eller nu er der noget andet, vi også skal gøre i hvert fald. Ikke? Så hele fortællingen omkring, hvordan vi arbejder, eller skal arbejde fremadrettet, den har alle medarbejdere købt ind på. Så det har selvfølgelig på mange måder været rigtig godt, at vi har kunne komme med en god fortælling, som har givet sig så god mening for den enkelte medarbejder og for afdelingen. Jeg kan huske, du på et tidspunkt sagde, da jeg spurgte dig, hvordan du fik alle medarbejdere med til denne her forandring, der sagde du, at det gjorde du lige præcis, fordi de unge sagde det. Ja, og det er nok vores bedste argument og vigtigste argument ind i det her. Det er faktisk noget, som de unge selv ønsker, at der skulle ske. Og vi kan jo også se, efter vi er gået i gang og arbejder så systematisk med det, at det her det er faktisk noget, som de unge rigtig gerne vil. Vi har jo mange typer behandlingsaktiviteter, og der kan være forskellige opbakninger omkring det. Og sådan skal det da også have lov at være. Men det her område med at arbejde systematisk og styrke netværket for den unge, det giver så god mening for den enkelte unge,
at det er meget, meget sjældent. Jeg kan næsten ikke, eller jeg kan faktisk ikke komme i tanke om nogen, der ikke har ønsket at være med på den her rejse i forhold til at styrke deres netværk. Så hele vejen rundt har det jo på en eller anden måde været godt understøttet, at alle synes, at det her det er det helt rigtige. Og så må jeg også sige, at vores forældre bakker jo også, eller de unges forældre bakker også rigtig meget op om det. For de kan også se vigtigheden af det. De kan også se vigtigheden af det. Men hvad har du gjort som leder? Jeg tror, at ledelsen på Jakob Mikkelsens Minde har jo været gode til at komme med fortællingen omkring, hvad er grunden til, at vi skal gøre det her. Vi har været gode til at fortælle omkring projektet. Vi har været gode til at inddrage medarbejdere. Vi har været gode til at inddrage unge i projektet. Og så har vi været dygtige til at følge op, samtidig med, at vi har systematiseret vores modeller for netværksarbejde. Så de har været meget tydelige og klare. Og når de er tydelige og klare, hvad det er, den enkelte medarbejder skal gøre, men også hvad den unge skal gøre, så har det i hvert fald skabt en langt lettere eller hurtigere opbakning i forhold til at få det søsat. Og så tror jeg også, den kontinuerlige opfølgning, vi følger hele tiden op. Vi følger hele tiden op på resultaterne. Vi følger op på, om der bliver lavet handlinger i forhold til netværks. Dannelsen. Det har selvfølgelig også betydning, at man så systematisk fra ledelsens side også følger op på resultaterne, og at der bliver lavet de netværkskort, og hvad netværkskortene fortæller. Ja, fordi jeg tænker, der er jo rigtig mange, som er med i en projektudviklingsperiode, og så forsvinder det lidt mellem fingrene på en bagefter. Og det lyder som om, at I har haft en bevidsthed om at få det forankret, få det fortøjet, få lavet, få det bakset ind i nogle faste rammer og procedurer. Ja, det har vi, fordi hvis tingene skal sætte sig ned i en organisation, så bliver man nødt til at gøre det arbejde. Man bliver nødt til at lægge sig en plan og sætte sig nogle milepæle for, hvordan det er det, vi opnår det her, og hvordan er det, hvad vil være tegn på succesen i det. Og det har vi gjort et stort stykke arbejde ud af, fordi hvis det er ganske rigtigt, hvis man ikke får fulgt op på tingene, hvis man ikke har et mål om, at det her, det skal ske, så er der selvfølgelig en overhængende risiko for, at tingene ikke sker, fordi at døgninstitutioner bliver tit og ofte, eller har mange opgaver, og hverdagen og en drift og hvad hedder det, bestillinger ovenfra, som overhaler de mange gode intentioner. Ja, og det var også det, jeg sad og tænkte, at der må være mange, der kunne tænke, hvordan i alverden skal vi nå det her? Hvordan skal vi få det her fokus ind i alt det andet, vi også skal gøre? Altså, først og fremmest skal man tage en beslutning om, at det skal vi. Mm-hmm. Og så skal man lave en plan for, hvordan man gør det. Og så skal man følge op på det, og så skal man være insisterende, og så skal man have den gode fortælling om, hvad det gør forandring, og så skal man også fortælle om de små succeser, der er løbende hen ad vejen, i forhold til at få sin idé eller idéerne, modellerne, til at overleve på en institution eller i en organisation. Super. Tusind tak skal du have. Skal vi ikke invitere Sara og Heidi med ind i rummet? Fordi nu er der plads til jo både at fortsætte denne her gode samtale, som vi er i gang med. Og tusind tak, Lena, for at sige virkelig mange gode, spændende, vigtige ting. Nu er der plads til, fordi vi kører på indtil klokken kvart over, så vi har noget tid nu, hvor vi kan... Og der er helt sikkert... Sara og Heidi, I har sikkert siddet og hoppet og tænkt, der er nogle ting, I gerne vil sige. Så egentlig har jeg bare lyst til at starte med at sige, at har I to lige lyst til at knytte en kommentar til noget af det, I har siddet og hørt hinanden har sagt og tænkt, åh, det fik jeg ikke lige sagt, det vil jeg gerne have lov til at sige. Så tager vi spørgsmålet fra chat bagefter. Jamen altså... Jeg har lyst til at sige, at noget af det, som du fortæller om, er jo også noget af det, som vi har oplevet i Jysk Børneforsorg. Vi har haft glæde af at have to børne-unge hjemme med fra Jysk Børneforsorg.
Og det er også to, det ene er meget lille, og det andet er lidt større, så det er en, men jeg tror, I er noget større, faktisk. Mm. Så det vi også kan se, det er, at der kan godt være lidt forskel på, hvordan man forankrer det alt efter, om man er et meget lille sted, eller et meget stort sted, eller et lidt midt imellem. Så jo større man er, jo mere har man også behov for at skriftliggøre, har jeg i hvert fald oplevet, for at forankre og sikre, at det kommer ud i hele institutionen. Og hvis man er meget lille, så kan det godt være, at man er en meget lille personalegruppe, som klarer rigtig meget sådan hen ad vejen i hverdagen. Men selvfølgelig giver det mening for at sikre, hvis der kommer nye medarbejdere, at få en skriftliggørelse også. Men at der kan godt være lidt forskel på, hvordan man gør, alt afhængig af, hvor stor man er. Ja, så du taler ind i den der forankring, at nu er projektet, det her initiativ, det vil jeg afslutte, det bliver det ved udgangen af året. Men så I er også, at vi har brugt tid på det sidste, nærmest næsten hele det her år, og finde ud af, hvordan får man det her til at leve videre, som Lennart gav en bud på. Og samtidig så har vi som organisation bag nogle børne- og ungehjem også skrevet det ind i vores strategi, at når vi gerne vil arbejde med det kan være, at vi på et tidspunkt laver et nyt børne- og ungehjem. Vi er faktisk lige i gang med at starte et nyt familietilbud, som vi lige har offentliggjort, og der har vi jo så taget de her erfaringer og puttet med ind i konceptet der. Så der har vi også tænkt, at vi har jo også som organisation et ansvar for at sikre forankring mere bredt i noget af det, vi laver. For lige at hjælpe til afklaring til jer, der lytter med, så er det sådan, at Netværk, der bærer, har der været tre civilsamfundsorganisationer, som hver især driver børne- og unge hjem. Og det er Jysk Børneforsorg, det er KFM Social Arbejde, og det er Livsværk. Og så har Københavns Kommune været med Jakob Michelsens minde. Det er bare lige for os at forklare den baggrund. Så det, du siger, Hardy, det er, vi er faktisk rigtig meget optaget af som organisation lige nu at finde ud af, hvordan kan vi få det her til at leve, og hvordan kan vi få det til at sprede sig, og hvordan kan det blive en del af vores værdigrundlag og vores pædagogiske blik, når vi begynder at lave andre tilbud. Ja, lige præcis. Ja. Og der har det selvfølgelig været lidt anderledes. Du er kaptajn på et sted. Og har man kunne brede det her i Københavns Kommune? Jamen, opgaven var jo at brede det. Ja. Altså, som du stod i SUS-projektet. Så vi er i gang med at brede det, fordi at det på mange måder giver så god mening. Så det er noget, vi er i gang med i Københavns Kommunes socialforvaltning. Så ligger der også i forvaltningen, er der jo også en social strategi, der taler rigtig meget ind i det i forvejen, kan man sige. Så det gør det selvfølgelig noget lettere, at man arbejder med positive fællesskaber, at børn og unge, som modtager hjælp fra Københavns Kommunes socialforvaltning, altså også skal. Der skal man arbejde målrettet mod, at de unge skal ind i positive fællesskaber, som er noget andet end det, der foregår på institutionen. Det er i det hele taget noget, der bliver talt rigtig meget op i mange forskellige sammenhænge. Det tænker jeg. Ja. Men jeg tror også, det er vigtigt, at man får det skriftligt gjort, eller i hvert fald, fordi det, hvis man ikke får det skriftligt gjort, hvis man ikke får det konceptualiseret, hvis man ikke får lavet nogle modeller, så er risikoen for, at det dør den langsomme død, når de medarbejdere, der var med til at starte, de finder andre jobs. Den er overhængende. Så det der med at putte det ind som en grundpille i sit behandlingskoncept, det tror jeg i hvert fald er vigtigt. For at have noget, også man hele tiden kan få edle på. Der tror jeg, det er vigtigt, at man på en eller anden måde har nogle modeller, eller dokumenterer det, eller hele tiden følger op og justerer. Frem for, at det bliver noget, som man skal tænke sig til, eller noget, der på en eller anden måde lever ude i hjørnerne, som nye medarbejdere så skal ud og finde. Fordi det her, vores modeller og koncept, det er jo noget, vi introducerer til nye medarbejdere, sådan så de også ved fra start, hvad er det forventningen er til dem. Hvordan er det, de skal indgå i det her? Hvad er deres opgave og rolle ind i at samarbejde med de indskrevne unge omkring at styrke deres netværk? Jeg skal lige sige, at der ligger faktisk på SUS's hjemmeside, der ligger der allerede på nuværende tidspunkt tre opsamlinger, tre rapporter.
som fortæller om Netværk der Bærer. Og vi skal nok lægge links til dem ud i slidene, som vi sender ud til jer og lægger på hjemmesiden. Sara, der var rigtig mange ting. Vi starter lidt bagvendt, for vi kom til at tale forankring og til at starte med, men nu spoler vi lidt tilbage, fordi jeg blev i hvert fald nysgerrig på at høre dig folde noget mere ud, da du holdt dit oplæg, og jeg kan også se, at der er et spørgsmål fra chatten. Der er flere kommentarer, der komplimenterer dit oplæg, Sara, og synes, det lyder super spændende. Og der er en her, nu skal jeg se, om jeg kan læse, hvad Lisa har skrevet til mig. Tak for et spændende indlæg, Sara. Oplevede I forskel på, hvem der stod for inddragelsen? Altså, om det var de voksne, eller det var dig som erfaringsekspert, der faciliterede eller lavede interview og kontakten? Ja. Ja, det tænker jeg, vi gjorde. Og ikke nødvendigvis, at den eneste vej er gennem erfaringseksperter, men jeg tror, at noget af det, vi erfaringseksperter kunne, var det her med, at vi selv har været i det. Hvor meget man end vil få det til at virke så hjemligt, så tæt på det at bo hjemme med mor og far, det at være anbragt, så er det noget særligt. Det er man ikke kommet udenom, og der er jo rigtig mange ting, der er gået forud for, at man bliver anbragt. Og det er bare en speciel ramme med folk, man ikke selv har bestemt, man vil bo med. Med personale, der skifter, man ikke selv har valgt, man vil have i sit liv. Bestemte måder at blive set på af omverdenen også. Så det er bare en unik oplevelse, som jeg tror kan være svær at sætte sig ind i, hvis man ikke selv har været der. Og det er jo sådan noget, det vi netop kunne byde ind med, og også vores egne erfaringer, at hvis vi sad med de unge, og det var lidt svært for dem lige at byde ind med noget, så kunne jeg sige, jamen, da jeg stod der, så oplevede jeg det her. Så den der med, at jeg også lukkede lidt op for, hvad jeg synes var svært, eller hvad jeg synes, der var rart, gjorde jo netop, at vi nok kunne få en anden forbindelse på en eller anden måde. Du åbnede ballet for, at det var nemmere for mig så at tale om, om mit. Ja, og så netop noget af det, vi snakker om, det her med netværk, og hvem man har i sit liv, er også sårbart, tænker jeg. Det er jo netop fordi mange anbragte ikke har særlig store netværk, og måske også, altså selv hvis de har store netværk, så er det også tit nogle lidt komplicerede netværk. Man har en mor og en far, man holder meget af, men det er meget svært nogle gange, og der er bare nogle ting, der er svære. Så det her med, at det er nok heller ikke noget, man har lyst til at dele med alle og enhver. Det kan godt være, at den kontaktperson, man har rigtig tæt på, men så lige pludselig sidde i et rum med 20 voksne, man ikke kender, kan jeg godt forstå, er meget intimiderende. Og jeg tænker også, at anbragte jo også har en oplevelse af, det havde jeg i hvert fald selv, at man skal snakke med rigtig, rigtig mange voksne i løbet af sit unge liv, børneliv. Og rigtig meget snak bliver brugt til at vurdere, hvor skal du bo? Kan du få den her bevilling? Kan du det her? Så ens ord er jo heller ikke, altså bliver målt og varet, og bliver skrevet ind i handleplaner, eller bliver skrevet i dagbogsnotater. Var også noget af det, vores unge sagde, det der med, hvis nu jeg kritiserer mit opholdssted inde i det her store rum, bliver det så skrevet i mine dagbogsnotater. Så der er jo sådan en bevidsthed, tror jeg, for mange af de anbragte unge om hele tiden at blive målt og varet. Yeah. Så jeg tror netop noget af det, vi kunne, var det der med at skabe lidt et frirum og sige, her snakker vi bare. Og vi ved, det kan være svært, men vi har også selv prøvet det. Og også den her med, det bliver en samlet masse, vi får midler videre. Det er ikke dig, Knud, der har sagt det her, vi går ud og siger videre. Men det er, hvad har vi i ungegruppen snakket om, der kan være svært, eller vi godt kunne ønske, at der var anderledes. Kunne du forestille dig, at man kunne arbejde med det, uden at vi var i et udviklingsprojekt? Altså, Lennart var lidt inde på det før, hvordan han kunne bruge en tidligere ung. Altså, hvordan kunne du se for dig, at den der særlige værdi i at være sådan en samtaleåben og sige, jeg har været der selv, kunne man arbejde med det? Ja, jeg tænker jo både netop, det kunne være tidligere anbragte fra stedet, man inviterer ind. Nu har jeg også selv været med i de anbragtes vilkår, hvor vi også er ude at interviewe eller holde oplæg og lignende. Og netop igen tanken om, at det er en ligesindet, en der selv har prøvet det, åbner bare op på en anden måde. Og det, jeg synes, der er meget interessant, så jeg tænkt på før, er, at det er vigtigt, når man kommer. Der er aldrig nogen, der har spurgt mig om, hvorfor jeg var anbragt.
Det er der ingen unge. Det er faktisk ikke væsentligt. Det, der er væsentligt, det er, hvordan oplevede du det og det, der foregår, eller hvor, nogle gange, når man taler med nogen, der stadig er anbringet, så man selv er et andet sted, spørger de, hvordan klarede du den? Hvordan kom du videre? Ja, at det er noget, der fylder for de unge. Og så ellers så tænker jeg noget af det, man, hvis man så ikke selv har den erfaring med at være anbragt, men så tal ind i bare stadig egne erfaringer og sige, okay, men da jeg var 18 år og skulle flytte hjemmefra, var jeg da også mega bange. Altså, hvis man ikke selv har anbringet erfaring, men det der med at dele lidt af sig selv og sige, jeg kan faktisk godt forstå, at det er noget, du bekymrer dig for. Eller bare prøve at sætte sig ind i stedet og sige, okay, jeg kunne godt sætte mig ind, hvis jeg ikke selv kunne vælge, hvor jeg ville bo, at man så var nervøs for, hvad kommunen vil ringe og sige. Så det tænker jeg jo netop godt, pædagogisk personale vil kunne. Men netop det der med at bringe sig selv lidt i spil. Vi arbejdede jo på den måde, at vi startede Netværk der bærer. Der var vi ude sammen, altså ikke lige dig og mig, men der var en erfaringsekspert og en konsulent fra SUS ude sammen og besøgte de enkelte børn og unge hjem. Mm-hmm. Hvordan tænker du tilbage på den rollefordeling? Og var det klogt? Var det godt det der med, at der er sådan en moster som mig og så dig, der gik ud sammen et sted? Ja, det tænker jeg egentlig var en rigtig god idé. Jeg tænker, det er jo noget, man kunne arbejde videre på, altså noget, vi jo også har snakket om herinde, var måske den der med, at vi erfaringseksperter måske også blev lidt mere bekendt med konsulenterne i SUS, fordi det var jo også stadig helt nyt for os, og jeg havde aldrig prøvet noget lignende før. Og det var også nyt for mig egentlig at bruge min egen anbringelseshistorie. Så det er jo selvfølgelig også noget, man skal være opmærksom på, når man inddrager børn og unge med tidligere erfaringer, er, at det kan være nyt, det kan også være grænseoverskridende, det kan også være, at man har jo selv noget på spil. Men jeg tænker netop, at kombinationen kan noget godt. At det også heller ikke er hverken det ene eller det andet. Fordi nogle gange kan det også blive lidt det der med, at man bliver et mellemled. At så skal de unge fortælle noget til mig, som jeg så skal fortælle videre. At der tror jeg også, det kan noget andet, at man måske er mere samlet. Så det er bare med, at, som jeg tænker, er noget, man kan arbejde videre på. Og skabe nogle gode rum. Og okay, så var det ikke 20 voksne fremmede voksne i lokale, hvor man skulle gøre det, men måske skulle det være en konsulent, en erfaringsekspert, og så kunne det lykkes. Ja, ja. Men du har ret i, man kan godt trække lidt på smilebåndet, når vi tænker på nogle af de der erfaringer, vi havde til at starte med, hvor vi samlede 50 mennesker i rummet. Ja. Vi blev heldigvis klogere. Men som jeg sagde, stadigvæk, selvom vi var så mange samlet, så blev de unge ved med at komme. Ja, det er rigtigt. Altså, de blev ved med at komme, og de blev, og der var ikke... Jeg oplevede heller ikke, at det var unge, der søgte ud, mens vi stadig havde lyttet til oplægget lignende. Det var faktisk unge, der var der, så det betød noget for dem. Men netop bare med, at vi kunne stadig blive endnu bedre til det. Der er kommet et spørgsmål til. Vi arbejder lige nu med unge erfaringseksperter i et udviklingsprojekt. Jeg kunne godt tænke mig at spørge dig, Sara, om du har nogle gode erfaringer med, hvordan der bedst kan skabes rum til at inddrage og byde unge erfaringseksperter ind i et rum med drøftelse, hvor der også sidder fagfolk. Jeg tænker altid, at der er en risiko for, at erfaringseksperterne ikke føler sig kompetente eller trygge nok til at komme med input. Det er et spørgsmål til dig, men I må også meget gerne, I to andre, kommentere ind på det. Men Sara, hvad tænker du? Ja, fordi jeg tænker jo også tit det der med, om jeg er faglig, når jeg taler ud fra mine egne erfaringer. Man kan sige, så er det jo, at jeg føler mig jo, jeg tror, jeg føler mig mere og mere kompetent i det, jeg siger, jo flere andre unge, jeg har snakket med. Fordi jeg jo netop har fået øje for, at jeg ikke er den eneste, der har den oplevelse. Så det er i hvert fald noget, der har styrket mig i det, tænker jeg. Men jeg tænker jo, at noget af det væsentlige er jo så at være nysgerrig på erfaringseksperten. Være nysgerrig på deres perspektiver, og jo også, og det synes jeg jo også, vi løste med SUS, at det væsentlige var jo, hvilke erfaringer har I mere? Også i forhold til at skulle planlægge workshops, hvor skal vi facilitere det her? Og så hele tiden synes jeg, at konsulenterne i SUS var gode til at spørge ind, hvordan ville I have oplevet det, hvis da I var anbragte og blev inviteret ind i det her rum? Så den der med, så det var også lige så meget med til hele tiden at understrege, med, at min erfaring var vigtig, og det var ligesom den, vi var ude efter. Det var ikke, at jeg skulle præstere eller en helt vildt, eller skulle kunne
referere til fagbegreber eller lignende, men netop hele tiden sådan, om, hvordan vil det være for dig? Så der var sådan et kontinuerligt fokus på min erfaring, og netop også vise, at den er vigtig. Super. Tusind tak skal du have. Vi har sådan cirka 6-7 minutter tilbage. Har I lyst til at kommentere på det her? Fordi ellers er der noget andet, jeg gerne vil bringe jer to ind i. Fordi jeg tænker, der må sidde nogen herude, som selvfølgelig bliver vanvittigt inspireret, og som tænker, hvordan kommer vi i gang? Hvordan kommer vi til at arbejde med sådan en udviklingsproces hos os, hvis der ikke lige står en fond og nogle konsulenter og et stort projekt i ryggen? Hvad tænker I om det? Altså min første tanke, det er, at man skal, altså selvfølgelig skal man lige have besluttet sig for, at det her det vil vi. Det var også noget, du sagde. Vi skal beslutte os for, det her det vil vi, det skal vi, og det er vigtigt. Men når man så er der, så er det et eller andet med at prøve at snakke med de børn og unge, man har, for at få dem inviteret ind i, hvad er det egentlig, der er vigtigt for jer? Og så vælge noget ud sammen med dem, som man lige så stille går i gang med, så man laver nogle prøvehandlinger. Hvad kunne man invitere ind i? Jamen, jeg kunne forestille mig, at man, hvis man for eksempel har sådan et ungemøde, så kunne man jo tage det op der. Det kunne også være noget, man snakkede om hen over aftensmaden måske, hvis det er, at man har rum til det. Det kommer lidt an på, hvad det er for en børnegruppe, man har. Hey, vi har tænkt på et eller andet. Hvad tænker I om det, når vi siger det? Og så kan man jo så nogle frø. Og så kan man så selv, så synes jeg, at man skal tage det op i sådan en ungegruppe, hvor man så sammen beslutter sig for at vælge noget ud. Hvad skal vi prøve? Det kan være, det er bare 2, 3, 4 ting til at starte med. Det vil vi gerne prøve. Og så prøver man. Velvidende, at det kan være, at det ikke lige virker helt første gang, men så må man, det skal man jo i tale sætte, også sammen med de unge. Jamen okay, hvad var det så, der ikke virkede, og hvad var det, der gjorde, man ikke kunne det, og hvad skal vi så gøre i stedet? Og så prøve at blive ved og blive ved. I virkeligheden giver de unge erfaring og troen på, at man kan være med til at bestemme noget, og man kan være med til at afprøve det. Og tilsvarende også, at et pædagogisk personale synes, at det er en vigtig opgave. Det er væsentligt, de voksne er med på, at det her det skal vi, og det synes vi er en god idé. Men når man så går i gang, så har vi jo i hvert fald med Netværk der Bærer fundet ud af, at vi bliver, som det pædagogiske personale, bliver overrasket nogle gange over, hvad det er for nogle idéer, der kommer fra de unge. Og det er faktisk de idéer, der kan være de allermest vigtige idéer, som man skal sætte ind og prøve noget med. Og så har jeg oplevet på de to børne- og ungehjem, som vi har hos os, at det skaber de her ringe i vandene. At når man prøvede det her, og så virkede der, og så kom der en succes ud af det, og så lige pludselig så får man øje på, at Sofus herover, kunne vi da ikke også prøve et eller andet her? Altså, det gav da mening. Eller der opstår et eller andet i hverdagen, hvor man så som voksen tænker, puha, for et halvt år siden, der havde vi godt nok ikke tur at gøre det her. For eksempel var der det var en 5-årig dreng på et af vores børne- og ungehjem, som normalvis ville falde i søvn kl. 5, og måske i tisse i bukserne. Og så da han bliver inviteret til noget Disney-show en aften hos en af dem, som han skulle i børnehave, eller han gik i børnehave med, og som han ville skulle starte i skole med efter sommerferien, så tænkte de voksne først, nej, det puha, kan vide, hvordan det kommer til at gå, og bliver det nu en god oplevelse for ham? Og så var de sådan, nej, men vi er jo gået i gang med det her, så vi er jo nødt til at prøve, om ikke at det kunne gøre et eller andet. Og så snakkede de jo bare med den mor til kammeraten om, at når man det her kan ske, og hun var så lidt, jamen, så klarer vi det. Og han havde simpelthen en fantastisk aften sammen med de der venner fra børnehaven, og det gav jo faktisk en god skolestart. Og det er jo ikke det eneste, der har givet en god skolestart, men det gav jo, at han havde de her andre drenge, han startede skole sammen med, og i hvert fald måske et bedre udgangspunkt, end hvis de ikke havde gjort det. Og det var jo en af de der ringe i vandene, og dem var der mange af. Super. Ja. Jamen, jeg tror, at man skal måske også, inden man begynder at idégenerere og finde på nye idéer, så overveje, hvad gør man allerede i forvejen? Har man allerede nogle indsatser? Har man nogle eller haft nogle aktiviteter, som man har haft en vis succes med? Og så kigge på det, inden man begynder at udvikle nye idéer. Det vil jeg sige er ret vigtigt.
Vores tid er ved at være gået. Jeg har lyst til, og det vil jeg ikke gøre som et spørgsmål, det kan vi ikke nå, men jeg har lyst til bare sig selv at bringe det ind. Noget af det, vi også har talt meget om i Netværk der bærer, og noget af det, vi også har talt med dig om, Lina, det er det der med, kan sådan noget her skubbe til omverden? Altså når nu børn og unge hjem, de får et blik for, hvor vigtigt det er at understøtte og udvikle systematisk arbejde med netværk, så bliver omverdenen, for eksempel myndighed, for eksempel socialrådgiver, som er med til at anbringe de her børn, bliver også nødt til måske at ændre lidt på deres arbejde og ændre på deres blik, fordi de bliver nødt til at anerkende, at for eksempel en tidligere plejefamilie eller en tidligere et eller andet skal spille en rolle i det barns liv. Og på den måde kan det puffe til omverden også, så ringene bliver endnu større i virkeligheden. Ja, jeg ved ikke, hvad spørgsmålet er, men jeg vil i hvert fald sige, at i og med, at vi har taget den her opgave på os og konceptualiseret det, nu er vi engang konceptualiseret med baggrund i, at det her er faktisk vigtigt. Altså, det tjener et formål. For meget af det arbejde, vi i forvejen lavede, det lykkes ikke, hvis man på den anden side oplever sig ensom og isoleret. Så jeg synes, at Jakob Mikkelsens minde, som har været med i det her projekt og har udviklet det her, faktisk har en opgave i at videreformidle det ud i verden. Det er helt klart vores opgave, og det gør vi jo allerede nu, når vi har vores unge rådgiver, der kommer på Jakob Mikkelsens minde og laver deres handleplaner. Med dertil hørende udviklingsmål, så vil vi altid rette blikket hen imod, så hvad omkring netværk? Hvad skal der arbejdes med her? Hvad står vi allerede på skuldrene af? Hvad er der? Hvad har I arbejdet med forinden, som vi skal trække med ind på institutionen, for ikke at lave dobbeltarbejde? Det var det sidste ord. Tusind tak til jer tre for at være med til, jeg synes, jeg har en rigtig spændende samtale og nogle spændende oplæg omkring netværk, der bærer. Forhåbentlig til glæde for jer, der har lyttet med. Og tusind tak til jer, der har lyttet med. Det eneste, vi har tilbage på de tid til på de sidste 30 sekunder, det er, at I besvarer den post, der kommer op nu, som handler om, hvad I synes om det her webinar, og om det var fagligt berigende for jer at lytte med til. Så I skal lige som det allersidste give et kryds, og så kan jeg jo imens I gør det, så sige, at webinaret og slide og links til rapporter, det bliver lagt op på hjemmesiden, så I kan få det der. Men nu skal vi se, hvad I synes om det. Og det er jo vidunderligt, fordi alle, hvilken det er, fordi I er høflige, eller fordi I i virkeligheden tænker det, men alle har sagt, at det var et meget, meget, meget fint, relevant indhold. Så tusind tak, fordi I lyttede med. Og endnu en gang tusind tak til jer, og tak for denne her gang.